Nå. Hej, mand. Ja, matcher puderne i dag. Matching. Hej alle sammen derude. Velkommen til den her video på denne kanal, på denne platform her i Danmark. I dag skal vi lave en sygt mærkelig video. Vi skal være i håndjern i 24 timer. Freaking 24 timer. Hvad laver vi? Det er for meget, og det værste ved det hele er, at klokken er 2 lige nu. Det er lige set ur. 01:58. Men det er smart, fordi at så skal vi sove med dem på nu, og så får vi lige brugt nogle timer på det. Vi skal lige bytte plasker. Går vi allerede i gang med det her? Ja, ja. Vi har simpelthen købt de her på nettet. Rigtige håndjern, som er... Ikke rigtige. Ja, wannabe rigtige håndjern. De vejer noget, altså det er ikke bare legetøjshåndjern. De er gode. Ja. Hvad laver vi? Hvad er livet? Klokken er altså 2 om natten lige nu, så skal vi ikke bare få de håndjern på og få det her overstået. Vi skal til at sove nu her, så lad os gøre det. Og du vil have din højre hånd fri? Ja. Oh. Kan I se det her? Klokken er 02:02. Så okay. I morgen klokken 02:03, bare lige for at være sikker, der tager vi dem af. Lad os lige lade være med at tage dem alt for stramme, tænker jeg. Og jeg får allerede klaustrofobi af de her på. Sådan der. Okay, min tur. De 24 timer, de begynder om 3, 2, 1. Om 24 timer, der tager vi dem her af. Det bliver forfærdeligt det her. Nu kan vi ikke gøre noget. Vi skal sove med t-shirt på, vi skal sove med tøj på, fordi man kan faktisk ikke tage en t-shirt på, når man har håndjern. Vi kan heller ikke tage jakke og trøjer på. Det vil sige, at vi kan jo ikke komme ud i morgen, for vi kan ikke få jakke på. Men nu vil vi lægge os til at sove, og så smider vi de her nøgler væk. Vi slukker dem. Ej, det ville være dumt. Vi skal blive vant til, at vi ikke skal hive i Ja, det må du altså ikke lige gøre. Godnat. Godnat. Sov godt. Jeg skal lige slukke lige så herovre, så jeg skal ikke få. Vi har ikke tænkt os at snyde. Troværdige, loyale mennesker. Vi synes også selv, måske det ville være en sjov udfordring, så derfor vil det virkelig ødelægge det hele, hvis vi tog håndjerne af. Prøv lige at tænke, når vi skal på toilettet, når jeg skal skide i morgen. Det bliver interessant. Godnat. Det er altså nogle robuste håndjern, de her. Ja, det er det faktisk. Godnat alle sammen. Godnat. Så har du sovet godt i nat? Ja, fint. Ja, så smart. Men det er også fordi, vi ikke har fået så meget søvn i nat i hele tiden. Men jeg har sovet fint. Jeg har også sovet fint. Jeg har lige lidt mærker. Det har du også. Det har jeg også. Så indtil videre går det jo meget fint, og vi lover, at vi har sovet med dem hele natten. Vi lover det. Klokken er 9. Der er gået 7 timer. Ja, 7 timer. Vi er 17 timer tilbage. Vi skal have noget morgenmad. Yay! Yay! Au! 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 No, let's do this. Okay, ups. Jasmine, hun efter vi lærte til at sove i går, så var hun sådan, hov, jeg skal også have make-up af. Så skulle hun ud på toilettet, og så skulle hun have alt sin make-up af, mens jeg stod der. Men nu er vi stået op. Nu skal vi til at have noget morgenmad, og hvad skal vi have spist, Mika? Vi skal have nogle æg. Lad os lave nogle æg. Der. I skal lige se det her. Jasmine havde besøg i går af veninder, så det er simpelthen derfor lejligheden ser sådan her ud. Det skal vi altså også rydde op i dag. Det skal vi nemlig, Mika. Det her herover, altså prøv at se. Hvordan filen gør vi det med sådan der håndjern på? Det kan vi sagtens. Nemt. Vi kan. Let's do this. Jeg skal lige have en kniv. Ej, det gør ondt. Måske ikke lige i midten. Yes, der gik det allerede igen. Husk ikke i midten. Viskestik. Åh, oh, det gør ondt. Det var faktisk gode til der, Mika. Åh, nej. Ja. Tak, baby. Sæt dig lige det her i køleren. Det går ikke så godt, det her. Men det er okay. Vi klarer den, så nogenlunde. Sådan. Næsten. Sådan. Så har vi fået lavet rigtig flotte æg på boller med ketchup. Æg og ketchup er altså godt sammen. Det er det faktisk. Lad os flække det her med. Hov, hvor skal I sidde? Det gør altså lidt ondt det her nogle gange. Nu er det også vildt svært. Det er seriøst, når vi skal flytte rundt på alt det her kamera, mens den anden bare står og følger ja, med. Ja, forfærdeligt. Men vi klarer den. Vi skal nok få den her dag til at gå. Ej, en god rummer. Således fik vi ryddet hele stuen op. Bordet, stuen, sofastedet der. Ja. Mega flot. Og så har vi det her område her. Det kan vi ikke rigtig gøre så meget ved, vel? Nej, det kan vi ikke. Fordi opvaskemaskinen er i gang lige nu. Der er intet det, der kan komme ned. Men, Mika? Ja? Vi skal til at spise noget mad. Vi har nogle tortilla-pandekagerester fra i går. Hej. Ja, skal vi lige se, hvordan det går med håndledene her? Ja, blevet meget rød, hva'?
Det gør lidt ondt. Let's get some food. Let's get some food. Okay, det er virkelig en dårlig vinkel. Okay, Men vi står den forkerte vej. Nå ja. Sådan der. Okay, vi har faktisk ikke flere store tallerkener tilbage, så nu har vi bare tænkt os at tage to små. Det her, det er hvad det bliver til. Vi har noget tortilla-pandekage der. Here you go, Mika. Thank you. Og... Alright, let's go. Oh. Let's go, honey. Nå. Det er dine penge her. Skal vi have resten af den her? Kan man det? Det kan man ikke. Jeg prøvede i går. Man kan ikke. Jeg smider den ud. Skal vi ikke smide den ud? Jeg skal nys. Kan ikke også smide den her ketchup ud, som der ikke er mere i? Fordi den her er en ketchup. Prøv at se den her. Nej, den her. Hvorfor tog du den her? Det skal vi ikke lave i burgerdressing. Det er burgerdressing. Det er ikke Thousand Island eller noget. Okay, så lader vi bare med den. Den der smider vi ud. Og sådan her ser vores bestikskuff ud, efter Jasmine havde gæster i går. 1, 2, 3, Jeg plejer at lægge alt, hvad vi skal bruge, og det er der ikke lige nu. Au, jeg skal lige ved, au. Det bliver altså bare slemmere og slemmere det her. Prøv at se min arm. Det ser altså ikke så godt ud. Giv den gas. I'm gonna give it gas. Yes, der røg den. Super. Jeg tænker mig at spise den. Nej, nej. Ad. Min mor er større end min mor. Vi har faktisk ikke så svært med at spise, men lige nu bruger vi heller ikke bestik, så nok det. Det er god mad, ja, vi har valgt. Virkelig god mad. Mm. Det er meget nemt. Mm. Da vi sagde, vi ville rydde op, tog vi faktisk bare en pause. Mm. Og så lå vi bare på sofaen mega lang tid. Så begyndte vi først at rydde op sådan lige før. Vi har faktisk også gået på toilettet flere gange i dag. To gange hver? To gange hver, ja. Vi skal bare tisse begge to, så vi har ikke været ude i skideprøven endnu. Det var meget fint. Det var ikke så svært at tisse, og det var ikke så svært at tørre sig. Så klamt at sige det her. Nå, men det gik meget fint i hvert fald. Det smagte virkelig godt. Vi kunne ikke lige stoppe os selv, så nu går vi lige i gang med nummer to. Okay. Hej. Klokken den er over 5 nu. Vi har stadig håndjern på. Og jeg mener det i smerte. Det gør så ondt lige nu. Altså jeg ved ikke, om vi gør et eller andet forkert, om vi spænder dem for meget. Det synes jeg ikke, vi gør. Men altså det gør så ondt, at det klør. Og vi har bare sådan haft dem på i... For mange timer. Klokken er 5. Det vil sige, vi har haft dem på i 17 timer. Okay. 15 timer. Vi har haft dem på i 15 timer. Åh, genialt. Prøv lige at overveje, hvor godt det er. Okay, det gør sig ikke så godt. Vi har både tisset og lavet det andet i dag, så det har været super interessant, men det er ikke noget, vi ikke har prøvet. Ej. Nu har vi tænkt os at spille et klaver, fordi vi tænker, at vi skal have, det ved jeg ikke, mættet vores kreative behov her. Ja, vi keder os lidt her i dag. Ja, det gør vi virkelig. Vi ved ikke, hvad vi kan lave. Det er da svært også ved det her. Det er sådan det der med, at man vil gerne gøre et eller andet, og så kan man sige til den anden, kan du ikke så lige gøre det der imens? Men det kan man ikke. Den ene skal følge med, den anden, det er meget, hvad man laver. Præcis. Om det er de små ting. Men jeg har måske også tænkt mig at sætte og redigere lidt senere, så det ligesom, man også får arbejdet lidt. Du spiller den der. Spiller den her. Tror jeg. Hej! Klokken er 18.29. Ja. Jeg kan ikke holde ud mere, Jasmine. Jeg kan heller ikke holde dig. Ej, jeg kan ikke holde ud at være så tæt på dig. Jeg sidder og redigerer lidt nu. Hvad laver du? Der var en myg. Og prøv at se mit hår. You look fabulous, honey. Jeg er træt af at være i et link ud med dig. Husk, hvad der står med det skrift. Klokken er 8:15. Og vi har næsten været længe sammen i 19 timer. Forfærdeligt. Ej, det er fint. Det er meget hyggeligt. Vi har været sammen hele dagen jo.
tror i dag, jeg må se min pande. Det kan ikke mere. Man bliver så træt af det her. Jeg tror, vi har brugt 5 timer i dag på at bare sidde i sofaen. Jasmin har lige fundet den bedste løsning til hendes. Wow, du er bare klog, du er. Ja. Så gør det ikke ondt mere, hva'? Det gør det ikke. Prøv lige at overveje, at vi gør det her. De timer, vi ikke har filmet, har vi stadig gået rundt sådan her og bare ikke kunne gøre noget alene. Men det er ikke bare det der med at være sammen. Det er mere det der med sådan, det er bare besværligt. Det er sygt besværligt. Kommer der noget vand? Prøv du lidt der? Nej. Hvad var det så? Nisserne? Nisserne stay! The island of the nisses! The island of the nisses! Så, det er ved at være der, Mika. Huuuuh, mand, en dag. En dag er op rundt. Jeg siger sådan noget random. Nå, nu tømmer jeg altså lige den her skraldespand. Ja, god idé. Og du skal med. Nå, ja. Det tænkte jeg ikke over. Det er latterligt. Ja, jeg kan tage den der. Godt, man er to, så man bærer lidt værd, ikke? Jeg håber ikke, der er nogen ude på gangen. Ah! Er du okay? Ja. Shhh, jeg håber ikke, der er nogen. Der kommer nu. Mika vil bare ikke opdages. Jeg gider ikke at have andre ser mig, mens jeg har håndjern på. Ej, det begynder virkelig at blive slemt det her. Ej, det er ikke så godt. Se hvad jeg har gjort med Mika. Er du glad? Jeg er glad. Nå, det har vi bare begge så ud. Meget. Prøv at se. Ej, det ser altså lidt sygt ud det her. Nu går den op her. Ja, fedt. Ja, tak for den. Det. Der var det. Det var det. Nu har vi så tænkt os at skære noget frugt her og spise det. Ej, hvor ser den pæn ud, hva? Den er god. Så skal jeg lige have et skærebræt, Mika. Kom. Det ser lidt farligt ud med en hånd kun. Ej. Ej, hvor er det hyggeligt det her. Mm. Det burde vi gøre igen, hva, Mika? Var der nogen, der så det der? Hvad så det? Mika? Mm. Jeg vil altså ikke råde jer til at skære frugt med en hånd derhjemme. Det skal man ikke. Det er kun mor Jasmin, der må gøre det her. Kun mor Jasmin. Så nogle af børn til alle vores følgere. Det er det. Nej. Nej. Wow. Skal du lige præsentere menuen? Okay. Vi har noget banan. Vi har noget mango. Vi har noget æble. Vi har noget granatæble endda. Granatæble? Udover det, så har vi noget jordbæris. Wow, hvor lækkert ses. Og prøv lige at se, hvor flot vi har lavet det her granatæble med. Vi har virkelig gjort os umage. Lad os få flækket noget is. Ja, lad os. Ej, det er lækkert det her. Altså, jeg føler seriøst, at vi har brugt en time på det der. Alt hvad vi foretager os, det går virkelig langsomt. Det tager sådan 3 gange så lang tid, som det normalt vil. Okay, det ser virkelig lækkert ud det her. Ja, det gør det faktisk virkelig. Så skal vi bare lige finde ud af, hvilken film vi skal se, eller serie. Mand. 22:36 er klokken. Vi er lidt trætte. Vi tænker lige at tage en lille nap, eller bare lige ligge lidt på vores mobil. Eller sikkert i søvn, men vi sætter i hvert fald en alarm, så vi kan få dem her af klokken 2:04 i nat. Det skal være lige præcis 24 timer, jo. Godnat. Godnat. Så sov vi lige et par timer, hva'? Ja, hold fast. Man. Du har virkelig skruet lige så højt op. Mm. Hvorfor? Der skulle være lyst i video jo. Klokken er nu 02:02. 2 minutter mere, seriøst. Fantastisk. Det værste er, at jeg skal ud og make up af nu, fordi jeg bare fandt i søvn. Ej, jeg ved hvad, jeg kan blive her. Ja, du er heldig, hva'? Uhuh! Klokken er 02:04. Ej, seriøst, jeg er så død. Hvilken vej er det? Fantastisk. Vi gjorde det. Jeg håber, I er stolte af os. Og I faktisk holdt ud med de her håndjern. Det var lidt en udholdenhedsprøve, det her. Ja, det var det virkelig. Det var hårdt. Ej, jeg er så sindssygt sværdig lige nu. Vi er ikke så meget værd lige nu, så jeg tænker bare, vi siger farvel. Og så ses vi egentlig bare i vores næste video. Ej, så lidt mere energi og lidt mere ikke træthed. Yes. Hej. Hej.